I dag der vil jeg vise, hvordan man rengør en protese, når man har fået sådan en. Man bruger en tandbørste. Den skal helst være en blød tandbørste, da en hård godt kan komme til at ridse din protese. Derudover så skal man bruge en flaskerenser, eller som i dette tilfælde en mellemrumsbørste, som jeg bruger. Det er vigtigt, når man skal rengøre sin protese, at man starter med at skylle den i vand, for lige at få eventuelt rester af mad og andre ikke så behagelige ting væk. Derudover så tager man lidt sæbe på sin tandbørste. Det er vigtigt, at man ikke bruger tandpasta, da der i de fleste tandpastaer vil være noget slibemiddel, som kan ødelægge din protese. Derudover er det også en god idé at tage en uparfumeret sæbe. Der er jo ingen af os, der er så vild med at få den der parfumerede smag ind i munden. Herefter børster man lige så stille og roligt hele protesen, og det er især vigtigt der, hvor ens skummer, altså ens tandkød, ligger op mod protesen, og hele ens, i det her tilfælde, gane. Det kunne jo også have været en protese til undermunden, og der er det jo vigtigt at børste det hele, sådan at man får al snavs væk. Når man har børstet stille og roligt forsigtigt, kan man lige vende den om, og selvfølgelig også lige børste sine tænder, ligesom hvis det var ganske almindelige tænder, man havde inde i munden. Så man får alt snavs væk. Når man har gjort dette, så kan man tage sin flaskerenser, eller som sagt, jeg bruger en mellemrumstandbørste, og så lige rengøre bøjlerne her. Her ved bøjlerne, der kan der også sidde en del madrester, og der kan sidde en del snavs og bakterier. Det er vigtigt at bruge en mellemrumsbørste eller en flaskerenser her, da en tandbørste kan godt virke en lille smule hård mod bøjlerne, som ikke kan være lidt sarte, og desuden så er det ikke altid, at tandbørsten kan komme helt ind her imellem selve protesen og bøjlen. Når dette her er gjort, så sørger man for at skylle sin protese med masser af vand, for at være sikker på, at der ikke er noget sæberester. Skulle det her være om aftenen, så er det jo selvfølgelig vigtigt, at man lige ryster den helt tør, og sørger for, at den er helt tør. Og så kan den ligge og vente til næste morgen. Eller hvis det er først på dagen, man skal jo børste den 2 gange om dagen, så kan man sætte den ind, og så er man klar til at smile igen til verden.